og jeg vil lave en traktion af Art Coxsack. Og loose pack position er 30 graders flexion, 30 graders abduktion og en lille lateral rotation. Og nu er jeg i første grad og anden grad. Og det kapsulære mønster for Art Coxsack er medial og lateral rotation og ekstension og abduktion.